Jeg har lige gjort sådan, jeg har lidt mere tid. Det var meget rart. Jeg ved ikke, kan jeg vende det her kamera? Det kan jeg godt. Prøv at se. Vi har vores Instagram her, følg efterskole. Husk at gå ind og følge den. Så der er den her video af mig og min kæreste, der får vand. Den er blevet set fucking 832.000 gange. Så jeg føler, at vi skal hoppe ind på... Hvis man kan køre noget. Okay, perfekt. Ja, præcis. Sådan der. Jeg ved ikke, om det er copyright, det der faktisk jeg snakker lidt herovre. Ikke også? Men se, så det der, ikke også? Klassisk tradition på Lunderskov Efterskole. Man får vand lige snart det er, at man er kærester, og jeg fik en fucking spand i ryggen, det gør lidt ondt. Ja, godt. Vi skal jo alle sammen gå ind og like den. Den er liket 15.000 gange. Set 832.000 gange. Vi håber, den kan komme op på 1 million. Virkelig håber. Fordi det kunne være fucking fedt. Yes. Hop ind på Lunderskov Efterskoles Instagram. Like videoen. Se den en masse gange, så vi kan få den op på det høje tal. Og så vi ses næste gang. Hej.